kan jeg sige. Hej alle sammen. Velkommen til formiddag 20. Hvad er klokken? 20.46. Vent lidt. Og nu skal vi svare en deltager. Hvad tror du nu, klokken er? Jeg er dig. Jeg er dig. Jeg tror ikke, han er 47. Åh, ja, du. Det ved jeg ikke. Gælder du rigtigt? Det ved jeg ikke. Gjorde jeg? Det ved jeg ikke. Jeg kan ikke se klokken. Nå, vi finder ud af det på et andet tidspunkt. Vi vender tilbage til deltageren. Nej. Har der andre flere? Er der andre deltager, der vil prøve? Cykel. Okay. Hej, Cykel. Hvad hedder du? Okay, hej, Cykel. Så gammel er du. Hvad siger du? Sådan her. Okay. Nå, så ved vi. Vi giver sammen med 2,5. Ja, okay. Vi siger farvel og tak for i dag. Farvel. Godt.